skal spilles inden, ikke? Altså. Men jeg synes, det ligner. Kan du ikke blive hjemme? Bare i aften? Men du ved, at det er fredag. Du kan da selv se, hvordan hun har det. Far, jeg er også inviteret over til Bjørn. Skal du ikke opføre dig som et barn, Erik? Som en barn? Ja, som et lille stædigt barn. Jeg har aldrig opført mig som noget barn. Jeg har aldrig været noget barn. Hvad i alverden er det, der er for? Du har simpelthen taget min barndom. Jeg slet ikke flytteri. Okay. Jeg skulle også have været til fest hos Bjørn. Forstod du slet ikke, hvad jeg sagde til dig i forgårs? Hvorfor kan du ikke bare blive hjemme? Bare i aften? Gå ned på de værelser. Jamen, hvorfor? Gå ned på de værelser, sagde jeg. En dag, så låser du vel også mig inde. Ej, det sjoveste nogensinde der.